Vi kender det alle sammen, det der med at få hul ved hælen, og ved nogle hæltyper, der kommer det mere end ved andre. Men det kan du heldigvis fikse super let med et par maskesting. Den sidste video for nu, den handler jo om det her hul, man kan få her, og jeg har til den sidste video fundet de gamle strømper frem fra 2008. Og så vil jeg lige vise, hvordan jeg med et maskesting kan lukke det her hul. Og det her, det har jo været strikkeretning, den er strikket fra skaftet og ned, så derfor så har jeg vendt den denne her vej, min sok. Og jeg har jo ikke det orange garn her mere, men fordi jeg jo har lappet med alle mulige farver, så lukker jeg også det her hul her med en anden farve. Og hvis du vil se videoen med, hvordan jeg har lappet mine sokker, så har jeg linket til den herunder. Den har jeg også linket til de andre videoer, der er med at undgå hullet her ved hælen, når du strikker strømper. Jeg syr bare lige ind hernede. Og det er, fordi jeg hæfter min ende bagefter, men jeg vil ikke køre den ind på vrangsen, for jeg vil sikre mig, at jeg har nok. I kan se, at det her det er mellem to masker. Jeg har en maske, der ligger her, og jeg har en maske, der ligger her. Og det her hul her, det skal have lukket. Og selvom det er mellem to masker, så lader jeg, som om der er et maskesting. Så prøv at se her. Nu kører jeg lige ind her, og så kører jeg ud, som om der var en maske her. Når man skal sy et maskesting, så vil man jo normalvis, jeg kan lige sy et herover, hvor jeg har en maske, så syr jeg op her under min maske. Nu ved jeg, at jeg har nok til at hæfte med her. Sygt. Og så vil man jo følge masken rundt, altså for I kan se den her maske her, den går rundt her. Så vil jeg følge den rundt under begge ben. Sådan der. Og så gå herned igen. Og så vil jeg gå op herover i den anden maske. Nu jeg syr hullet mellem maskerne bagefter. Jeg vil bare lige vise, hvordan et maskesting ser ud. Så kan I se, så ligger den her og ligner en maske. Og herover, hvor der er en rigtig maske, der vil den ligne meget mere. Se her. Godt. Og så går jeg altså op her nu. Imellem mine to masker her. Sådan. Se, herover der ligner det sådan mere en rigtig maske. Men jeg kommer til at skal have to maskesting her, for at kan dække mit hul. Så det første, jeg gør her, det er, at jeg går ind her i et ben fra en maske, og så går jeg ind i et ben herover fra den anden maske. Sådan der. Og jeg lægger jo en maske ovenpå noget nu, hvor der i virkeligheden ikke skulle være en maske, fordi det er mellem maskerne, men der er et hul. Så stikker jeg op her i min maske, min nye maske, for jeg skal lave et maskesting mere heroppe. Og det er selvfølgelig en fordel, hvis man har prøvet det her med maskesting før. Sådan der. Se, nu kan jeg begynde allerede at knibe med at se, hvor det er. Men her, der vil jeg gerne lige have lagt lidt mere. Sådan der. Jeg tror, jeg kører helt herop. Sådan. Yes. Og så går jeg lige herover og går op i den næste maske her, for jeg kan se, der også er lidt herovre ved siden af. Der kan jeg se, hvis jeg stikker min finger op her. Prøv at se. Jeg kan se her, hvis jeg har min finger her. Der har faktisk været rigtig meget træk på den her, og de her sokker her, de er jo også, amen, brugt til døde nærmest. Så, men jeg kan se her, jeg vil faktisk gerne have dækket det her, så jeg skal lidt længere over. Og jeg kan altid gøre det, selvom jeg er gået op i en maske her, så går jeg bare ud af den. Jeg kan se, jeg har prøvet at gøre noget førhen for at fikse det, kan jeg se her, men det er jo lige meget. Det er jo et hul, og et hul er et hul, og det vil vi gerne have fikset. Så nu går jeg herind, syr ovenpå, og syr tilbage igen. Sådan der, og så tror jeg bare, at jeg kører det hele her ind på vrangsiden. Og nu kan det jo selvfølgelig ses. Sådan der, jeg strammer lige lidt til. Nu kan det selvfølgelig ses her, men I kan se, hullet der var her, det er væk. Og jeg vil nok hellere have sådan en lap her, end jeg vil have det væk. Men prøv at se lige her. Det her, det synes jeg ser træls ud. Så jeg kommer tilbage med min tråd. Sådan der. Skal jeg lige have ordentligt fat igen. Så lægger jeg lige et maskesting her ovenpå igen. Sådan der. Og sådan der.
Så går jeg ned her. Og så fordi jeg er i tvivl nu her, om jeg er tilfreds, så går jeg lige ud i den her maske her, for så ligger et maskesting mere herover. Og det er ikke fordi, det mangler herover, men det er simpelthen fordi, jeg er lidt i tvivl om, jeg vil sy flere maskesting oven i hinanden her, for at det ligesom bliver lidt pænere. Jeg tror, det er tilfreds nok med. Sådan der. Og så kunne man gå hen og snakke om at få strammet op hele vejen ned her, for det er også fra en tid af, hvor jeg brugte en kantmaske herude siden, hvor jeg lavede hæleklap. Jeg kan fortælle om alle fejlene her. Jeg brugte kantmaske herude i hælen. Det betyder jo så, at når man så strikker maske op i kantmasken der, så har man forhævet det hele frygtelig meget. Så der kunne man også ligge en række maskesting ned af her, hvis man lige vil have rettet op på det. Men jeg tror nu ellers, som sådan, så er jeg godt tilfreds her, så jeg slutter lige af med et maskesting herover. Nogle gange, så får mine sokker sådan en 3-4 maskesting her i siden, og andre gange får de bare et enkelt, og nogle gange slet ikke nogen. Særligt hvis jeg strikker en hæletype, som for eksempel Sweet Tomato hælen, eller en bondehæl, så kan jeg godt synes, at jeg har brug for at have et ekstra maskesting, jeg lige kan bruge til at dække med at få dækket hullet, og det er også særligt godt under ærmet osv. Jeg kan se, den her, den skal jeg lige arbejde lidt med. Så, men det her, det var lige en hurtig video. Og hvis jeg sådan, uden at overhovedet tage nålen, eller tage hæfte enden nu, eller noget som helst, så kan jeg tage nålen ud af mit arbejde. Og så prøv at se her. Så kan jeg jo se lidt, hvad det er, jeg er utilfreds med. Om det er som om, at har der noget her, der ligger der lidt for stramt. Det kan jeg løsne lidt op i. Sådan der. Og så ligger der et maskesting herop. Og der ligger et maskesting derovre. Og så hvis jeg hiver lidt i den her, så hjælp det lidt. Sådan der. Godt. Så har jeg fået lukket det hul. Afslutningsvis, så vil jeg lige minde om, at det er på søndag. Altså nu her på søndag. Klokken 20 er jeg lukker for salg af pladser på mit 5 ugers online kursus, hvor vi jo skal strikke strømper i 5 uger. Og det er jo strikkebootcamp 2021. Bliv en ørn til at strikke sokker. Du kan læse mere om det ved at følge linket her under videoen.